Sjøre Jungmann, jeg overiser. Jeg hedder Nikolaj. Det her er Bertil. Og vi går i 3. G på linjen matematik, VØ på A, og vi har kinesisk som sprogfag. Inge hen Fei Chang Hao Lao Xue. Vi har valgt kinesisk, fordi at vi tænker, at det er et emne og et sprog, der kommer til at fylde rigtig meget i verden senere, så vi vil rigtig gerne ligesom, være foran sprogligt på den kultur, som højst sandsynligt bliver stort inkorporeret i Vesten i senere år. Man starter jo meget basalt, så det er, hvis du skal lære dansk, så skal du bare starte med at lære at sige hej. Nogle gange så har vi diktat. Det er egentlig meget godt, når man lige skal lære sådan nogle ting sådan udenad. Det hjælper lidt på sproget. Og andre gange så ser vi som kinesiske film, fordi der er en del sprogforståelse og kulturforståelse i faget. Der er nogen, der kommer og tænker, at kinesisk er et nyt sprog. Det kan være rigtig sådan skræmmende at komme ind til, men altså, alle lærer det ret hurtigt. Tag det tager hen, dog. Ah, hvor det tager hen. Hen, jao. Åh, bujao, bujao, bujao. Så når man taler kinesisk, det er jo et helt andet toneleje, man leger i. De har jo 4 toner, tone 1, 2, 3 og 4. Det skal man lige vende sig til at starte med, men det kommer selvfølgelig også løbende. Der er absolut intet grammatik overhovedet. Ord, de bøjes ikke overhovedet. Så det er pisse nemt. Det er bare at lære ordene. Der er ikke noget grammatik eller noget som helst. Hvor til suzhou til det buhav. Hvor jeg til suzhou. I daghav, så sjøren mig. Hvor der er hav, så til suzhou. Der er langt sjov. Kan de ansøge? Kan zhongwen de ansøge? Det gør virkelig et stort aftryk på en af mig, at man har kinesisk, fordi faget, det er jo ikke kun rummer selve sproget, det virkelig også bare altså rummer kinesisk kultur. Ah, hvor er zhongwen? Oh, hvor er zhongwen? Hvor fei xiang xiu han zhongwen?